Torben Emil Meyer, E. December 1884 i Aarhus bindestreg 22. Maj 1975 i Hollywood, var en dansk skuespiller med en agtværdig karriere i Hollywood som komedieskuespiller. Ofte i karakteren som tjener med tyk accent eller som tysker. Men i dag bedst husket for hans karakterskuespil i rollen som nazidommer i filmen Dommen i Nürnberg, 1961. Han var oprindeligt uddannet hotelportier i Paris, hvor han var elev 1899-1901. Men læste derefter sin hjemkomst til Danmark i 1902 til skuespiller under Peter Fjelstrup og blev elev på Dagmar Teatret, hvor han debuterede i slutningen af 1905 og blev indtil 1907. I 1908 kom han til Det Nye Teater, hvor han blev de næste 15 år. I 1923 brød han med teatret efter en uoverensstemmelse med teatrets ledelse, og optrådte i årene 1923-1927 med gæstespil, oplæsninger og mindre filmroller i Danmark, Frankrig, Italien og Spanien. Han filmdebuterede med en mindre birolle i Afgrunden, 1910, fra Nordisk Filmkompagni. Fra 1912 begyndte han at få større roller i en række forskellige film fra Nordisk Film, hvor han over de næste 15 år medvirkede i omkring 65 stumfilm. Derudover optrådte han også i et mindre antal film fra Dansk Astrafilm, to fyr- og bifilm fra Palladium og en enkelt optræden for selskabet Sofus Madsen Film. I Carl Dreyers Der Var Engang. I 1928 emigrerede Meyer til USA, hvor han medvirkede i mere end 150 film, ofte i mindre biroller. Han kom netop som tonefilm vandt indpas. Og i modsætning til så mange andre europæiske skuespillere i USA, var dette ikke en handicap for ham, da han brugte sin accent til at spille tysker. En rolle han udfyldte i utallige film i 30-40-øn. Ved siden af skuespillet skrev han artikler om Hollywood til skandinaviske blade og til avisen Politiken. Hans første amerikanske film var stumfilmen The Man Who Laughs, 1928, hvor han spillede spion. Op gennem 30-øn spillede han skiftevis tjener, butler og dørmand i en lang række film. I 1935 blev han stranguleret af Frankenstein, spillet af Boris Karloff i instruktør James Whale. Film Bride of Frankenstein. I 1940 havde han en mindre rolle i Charlie Chaplins Diktatoren. I 40'erne lavede spillede han i en del film af filminstruktøren Preston Sturges, kendt for hans screwball comedy. Han spillede her næsten altid en karakter ved navn Schultz. I 1942 havde han en mindre rolle i Casablanca som hollandsk bankier. I 1961 havde han sin karrieres mest roste rolle som den skyldesbetyngede nazidommer Werner Lambly, Retssagen i Nürnberg i filmen Dommen i Nürnberg. I 1963 medvirkede han i sin sidste film, A New Kind of Love, hvor han havde en mindre birolle. Torben Meyer var søn af hotelejer Holger Meyer, d. 1926, og hustru Kirstine Meyer, pigenavn Pedersen, d. 1927. Han blev amerikansk statsborger i 1937. Han døde den 22. maj 1975, i en alder af 90 år, og ligger begravet på Chapel of the Penis Crematory i Los Angeles, USA.